Hallo. Ja. Så er jeg her sgu igen. Jeg er på vej hernede ved vandet, som I kan se. Det ser kraftedeme med noget koldt ud. Men flot det er det. Jeg har ikke engang været hernede og bade i år. Det siger jeg rigtig mange gange, men det er fordi, jeg er sådan lidt chokeret over, hvor ulækker stranden egentlig ser ud på den her årstid. Fordi i princippet, så skulle det jo være rent og pænt nær sneen, ikke? Men det er det så ikke. Du ved, hvor mange vinterbader er der virkelig kommer i vandet her. Jeg tror sgu egentlig ikke, der er mange. Så der er jo kommet sådan en fin badebro her. Men om den bliver brugt, gør jeg lige mærke, om vandet det kommer. Det er så koldt her. Eller, ja, i hvert fald hvis man går ud, så tror jeg ikke, at den er meget større end her. Prøv at gå en tur ud til badebroen og se her. Øj, det knalser, og der er glat. Der er rigtig, rigtig glat. Vandet det er sådan pænt klart lige her. Håberkammer den holder, fordi hvor jeg er i det her, så kommer der i hvert fald ingen video fra mig i morgen. Nu begynder det at gynge under min fødder. Og det siger underlige lyde. Ja. Det her det er så Bornholm. By winter. Eller hvad man nu end siger. Så langt året rækker. Så jeg er nede på noget, der hedder Nørkås. Hvis du nogensinde har været på Bornholm, så er det sådan et lille bitte bitte fiskerting, det er det ikke. Sådan en lystbådehavn. Ja, du kan se, måske derovre, der ligger lystbåde. Og så, det er faktisk hernede af byboerne, som er lidt dovne og ikke gider at køre helt derud. Helt derud. Der ligger noget, der hedder Antoinette. Der er pænt langt. I hvert fald for folk, der bor inde i byen, som ikke har cykel, scooter eller bil, så ligger de hernede. Der er faktisk rigtig overproppet, når det er, at det er sommer. Og de unge mennesker, de bruger de der glitter derovre. Og solen, den er faktisk rigtig pæn, når den titter frem derovre. Men ja, jeg synes lige, jeg ville gå herned og vise jer den her del af Rønne, som jer, som ikke bor herovre, I nok ikke ser så tit. I hvert fald ikke på den her årstid, fordi man fanden gider tage ferie på Bornholm i vinterperioden. Altså solskinsøen. Selvfølgelig solen den skinner, men ja, hvor vi... for helvede. Ja, man skal passe på, man ikke falder. Det kan man hurtigt komme til. Men over and out herfra. Vi ses. Hej. Og hallo. Tryk lige synes godt om, ikke?